Sommerferien er forbi og koncentrationen tilbage. Det danske kvindelandshold er igen trukket i arbejdstøjet. Det er dejligt. På torsdag møder Danmark nemlig Island en altafgørende kamp, der handler om både stolthed, revanche og ikke mindst en meget vigtig andenplads i Danmarks gruppe. De ser alle sammen rigtig fine ud, og de har haft godt af en lille pause, så de ikke er så slidte mere. Så vi håber selvfølgelig på både noget godt spil og nogle fornuftige resultater. Lad os bare sige det, som det er. Hvis vi ikke vinder kampen på Island, så bliver Island nummer to i gruppen. Det ligger nærmest fast. Altså, der skal mere end mirakler til. Så hvis vi gerne vil have den anden plads, skal vi vinde. Hvordan giver landstræner Niels Nielsen opskriften på her? Men det største problem, sidst vi mødte Island, var sådan set, at kampen blev spillet lidt mere på deres præmisser end vores, fordi det blev meget duelspil. Og der er de altså bare stærkere end os, så det skal vi forsøge at undgå. Og selvom Danmarks VM-chancer i øjeblikket synes meget langt væk, ja, så er håbet om en VM-billet stadig intakt hos både de danske spillere og den danske landstræner. Vi er jo derhen nu, hvor det er, vi skal være meget heldige for at komme videre, men så vidt jeg erindrer, så har vi før været meget heldige med at komme videre til et eller andet, og så er det jo som regel gået godt bagefter. Så lad os nu fortsætte, og det gør vi også alle sammen, så længe der er en chance, så giver vi den alt, hvad vi har. Der er desuden tre nye ansigter i truppen, når Danmark møder Island i morgen 19.30 lokal tid. Du kan følge de danske kvinders kamp om en playoff-plads på enten UEFA.com eller på Kvindelandsholdets Facebook-side.